få et bad, og bare det at kunne bruge toilet er også vigtigt for dem, fordi mange af dem bor på gaden. Så har adgang til rene toiletter, og de kan spille bordtennis og drikke kaffe og læse avis. Man har formået at skabe et område, hvor de føler, at de ligesom kan være i fred fra, hvad kan man sige, sådan kontrolinstanser som politi og andet. Ja. Og herinde der er det legitimt at leve på den måde, som de gør, og tage de stoffer, som de gør, og de føler sig sådan inkluderet her. Ja. I og med, at sammen med den café, vi har derinde, der har man forsøgt at skabe et område, hvor man ligesom har prøvet at afinstitutionalisere det og lave det her som en café, hvor man kan komme og hænge ud og spise og være på lige fod med alle mulige andre mennesker. Ja. Og, det er bare helt ondt. Og det er egentlig det samme med stofindtagelsesrummene. Det er også nogle rum, hvor der ikke bliver trukket en hel masse reglerne over hovedet på dem, at de ligesom de får selv lov til at udforme, hvordan man begår sig med hinanden. Men jeg tror, mange de holder af at være herinde, fordi man ligesom man behøver sådan ikke at have noget formål, som hvis man går ind i sit behandlingscenter eller andre steder. Man bliver accepteret. Ja, og de er jo mange af dem er jo ensomme, så det er rigtig fint for dem. Er du her hver dag? Næsten. Så du er et kendt ansigt. Ja. Du kommer faktisk her sammen med dig og føler sig trygge sammen med dig. Altså man kan sige, du er en fast del af deres hverdag. Jo, men det er jo også fordi, at jeg har et sted, hvor de kan tage deres stof. Ja. Og det er jo min funktion. Men det giver jo også en relation, ikke? Jo, der opstår en hel masse ud over bare den relation, hvor de skal tage deres stof, at man bliver gode venner og sluder om, hvordan det går, og man skal lige have et fix på vej fra arbejde. Familie og børn derhjemme. Fællesskab på nogle andre præmisser, eller sådan, og det kan hurtigt tippe, hvis man ikke får betalt sin gæld og lignende.